Olivia, tre nye point her på, på hjemmebanen, og din første kamp i sæsonen. Hvordan var det at være tilbage på, på græs, efter du har døjet med et skade? Ja, men det var tiltrængt. Jeg har glædet mig sindssygt meget og set pigerne spille de sidste to weekender i streg, hvor vi har virkelig spillet godt. Så det var fedt at komme tilbage og være, føle sig lidt mere en del af holdet på banen. Og så er det efterhånden ved at være lige så sikkert som Amne Kirken, at når du spiller fodbold, så scorer du også. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Jeg har nogle gode spillere omkring mig, der er med til at gøre mig god og sætte mig i nogle gode situationer. Og så er jeg åbenbart blevet meget sikker for en mål, og jeg tror på mig selv. Og jeg tror, når jeg sparker til den, så går den ind. Og ikke bare i boksen, men også uden for boksen i dag på et direkte frispark. Ja, men altså, det er jo déjà vu til Kolding. Så det var dejligt at få sat den ind og ligesom komme i gang på målkontoen også. Og vi kan jo se humøret højt, og det er også mærkeligt andet med tre sejre i træk, men I har arbejdet på lidt jubelsøen, hvis I fik lov at se dernede, da du fik lavet mål. Ja, men jeg har jo ikke nogen rytme, så jeg blev taget i gruppepres, så blev jeg nødt til, når jeg lovede dem, at hvis jeg scorede et mål, så skulle vi nok lave en jubelscene om at danse. Det var meget sjovt. Er der noget fremtid i det, tænker du? Dans? Det kan godt være, hvis jeg bliver ved med at score, så bliver jeg jo bedre og bedre til at danse på et tidspunkt, tænker jeg. Så ender med, at TV2 ringer, tænker jeg næsten. Det må de næsten gøre. Vild med dans eller sådan noget.